dommerne også kan se muligheder i hans rullende hjørneskab. Hej, velkommen. Jeg har 1 minutter. Der er altid nogen, selvfølgelig alle de andre, der ikke rydder op, men siger, sørg for at rydde op efter dig selv, fordi din mor arbejder jo ikke her. Nu vil mor arbejde her. Her er mom. Hun er en dejlig maskine. Mere orden maskinen. Mom. Sådan en kan vi alle sammen Mere orden maskinen. Ja. Mere orden maskinen. Ja. Mom sørger for, at alle rydder op efter sig selv. Så er der demo. Hjælpemiddel. Her en stige. Monteres til en stålwire. Den anden ende af nøglen, som er her. Og den bliver ikke sådan lige væk i hvert fald. Det sidder i mom. Stigen sidder fast. En af mine 5 nøgler med mit navn på har jeg i mit nøglebund, og jeg giver den i pant. Jeg drejer den. Så kan jeg tage stigen. Og hjælpemidlet at bruge det. Jeg kan ikke rydde forkert op, når jeg er færdig med at bruge stigen her. For det er kun den her mom. Det er ligesom indkøbsvognen i supermarkedet. Det er fuldstændig, ja. Mom er vurderet patenterbart af Patent- og Varemærkestyrelsen. Tak for nu. Det vil sige, at ja, det vil jeg også. Altså, præsentationen den overgår meget, eller det meste af, hvad vi har set. Alt, tror jeg. Du vinder på præsentation. Men i den skarpe konkurrence, som vi jo efterhånden du befinder dig i her, så er det altså ikke for mit vedkommende Danmarks bedste idé. Det er Danmarks bedste præsentation. Det er det. Ja. Og det altså skal noget. du klart have. Men du går desværre ikke videre. Nej.